Yes, så er vi på vej ud på Sporbæk. Første dag, jeg er ude at køre en morgentur. Det bliver mega fedt. Vejret er egentlig okay lige nu. Yes, så er vi tilbage. Vi skal tage ud og cykle nu her. Vejret er begyndt at være sol nu, så det er fandme dejligt. Jeg skal op på Monte Asinetti, som det er, vi har bygget på her i dag. Så det bliver mega fedt. Så følg med her. Så er vi i gang. Vi er på første stigning. Vi skal køre på en af de grønne opkørsler, der hedder Spaghetti. Og den fører os hele vejen til toppen. Så er vi på det første spor. Og ja, nu er regnen skulle komme. Sådan er det. Vi er på vej op ad den her spaghetti opkørsel nu. Ret nice switchback. Så ja, mega fedt. Så står vi her på toppen af området nu. Vi har free ride trail herovre. Gambler. Jeg skal køre et grønt spor ned, tror jeg. De skulle sige, at det var et mega fedt flowspor, så det tror jeg, jeg vil prøve. Work it, make it, do it, makes us. Så er vi på en af opkørslerne her. Meget fedt, at de også har bygget, så man kan køre på opkørsler op, i stedet for bare at køre på en grusvej. Så er vi på et af de flotteste steder i Inamazavetja, i Amazonas-området faktisk. Udsigt ud over alle de toskanske bjerge, der er så flot herude. Virkelig fantastisk. Så, woo!